Jeg hedder Sara Søndergaard Jørgensen, og jeg er startet som elev her i Sandiståls stålafdeling for 4 måneder siden, og det er så her i Vallensbæk. Jeg søgte stillingen som elev ved Sandistål, fordi min storebror han har været elev her, og så havde jeg hørt rigtig godt om det, og havde sådan en lille smule forståelse af, hvad det var, der skete, uden sådan helt rigtigt at vide det. Nogle af mine gamle lærere og veninder og venner, jamen, de sagde, skal du til at sætte stål? Det lyder jo sådan rimelig kedeligt. Nu, når jeg fortæller til mine veninder eller venner, hvad det er, jeg sidder og laver, og altså, det er store sager, og det er spændende ting, og det er det her købmandskab, så bliver det sådan helt, ej, det lyder jo vildt spændende. Uddannelsen, den er 2 år, og så skifter det så mellem, at vi er på skoleophold en gang imellem, enten 1 eller 2 uger ad gangen. Det er rigtig, rigtig godt, at vi både, altså vi veksler lidt, og så også, at der er noget tid imellem hver gang, vi er på skoleophold. Fordi at så kan man nå ligesom komme lidt mere ind i branchen. Lige til at starte med, der havde jeg det rigtig, rigtig svært. Både med, at det var et helt nyt område, som jeg ikke kendte noget som helst om, så det var jo en kæmpe udfordring. Det er meget grænseoverskridende, at der var nogen, der sådan skulle ringe ind, og jeg ikke vidste, hvad de skulle spørge mig om. Folk er meget forstående, når man siger, at jeg er elev, og jeg har kun været her i et par måneder, så jeg ved faktisk ikke så meget om det her. Og så, altså, så vil de også glædeligt fortælle om, hvad det er, de laver, fordi det er jo også en del af deres hverdag. Så bliver det jo så egentlig til en meget god dialog, hvor jeg jo både lærer en masse nyt om det, og de så også får lov at forklare, hvad deres virksomhed står for, og hvad det egentlig er, det hele det drejer sig om. Det bedste ved at være elev her, det er, at man får lov til at være en del af det hele, synes jeg. Altså, jeg får en masse ansvar, altså mine kollegaer, de kan godt være med til at presse mig, og så også sige, jamen, prøv at gøre det her i stedet for, eller prøv at udfordre dig lidt på de her ting, og det synes jeg, det er rigtig, rigtig fedt. Jeg er jo lidt den karrieretype, hvor jeg rigtig godt kan lide at være social, og jeg kan meget godt lide at være innovativ og komme med nye ting. Altså der hele tiden sker en masse nyt, og at jeg samtidig også bliver udfordret. Det, jeg synes, der er rigtig fedt ved Sandistål, er også, at de er opsat på at hjælpe mig til at blive bedre. Jeg passer godt ind her, fordi at, ja, de tager hensyn til en, og vi har det sjovt og kan sagtens joke med hinanden, så vi har det hyggeligt samtidig med, at det er seriøst, det vi laver. Hvis vi finder på et eller andet skørt tiltag, som blandt andet at lave planken hver morgen, så er det det, vi gør. Jeg synes, det er lidt vildt at være en del af noget, som ikke alene bare er verdensomspændende, så det er noget, som alle arbejder med, men samtidig også, at man kan sidde og være en del af noget og sælge stål til blandt andet Operahuset, hvor vi har leveret flere tusind ton stål til, og blandt andet også en motorvejsbro i Køge, hvor man jo kan se, at det, vi sidder og laver, det er en del af en dagligdag, og en del af noget større, og det er noget vedvarende. Altså man skal hele tiden have en finger på pulsen for at vide, hvad der rører sig, men samtidig også for at kunne argumentere over for kunder og sige, jamen, der er en grund til, at den her den lige er det dyre, siden du måske købte den for et år siden. Det, som jeg jo drømmer om, det er at udvikle mere inden for den her branche, måske blive noget specialist inden for nogle ting, eller komme lidt højere op, eller hvordan man kan sige. Og så komme til at handle med nogle af de lidt større ting, og så handle mere med udlandet. Jeg tror bestemt, at der er jobmuligheder her i Sandistål, når jeg så er færdig, for jeg ved, at mange af mine kollegaer og mange af dem, der endda sidder som chefer i dag og eksterne sælger, det er nogen, der startede som elever. Det kan godt udvikle sig om 5 år eller om 10 år, så stadig være inden for den her branche eller have udviklet sig inden for Sandistål og så komme videre derfra.